Og der er en, der har set, der er kommet så mange. Det er jo selvfølgelig, fordi det er gratis. Og det er det, vi har til fælles med jøderne. Er det gratis, så møder vi op. Det er ikke, fordi vi er nære. Vi er bare vant til ikke at have særlig mange penge. Altså... Ja, det er også rigtigt. Jeg kender drenge, som ikke engang ved, vi har finanskris. De siger, har vi finanskris? Hvad? Jeg har finanskris. Jeg har finanskris hele livet, altså. Hvad snakker du om finanskris? Jeg kan huske, da jeg var lille, der troede jeg kun, der fandtes en butik i Danmark. Det var Bilka. Fordi det er lige meget, hvad vi skulle have derhjemme, så sagde vi går i Bilka, vi går i Bilka. Så Bobba, jeg skal have nogle nye sko. Bilka. Bobba, jeg har hul i tanden. Vi går i Bilka, vi finder... Jeg tror ikke at sige til mine forældre, at jeg vil giftes. Vi finder en, der er billig i Bilka. Men det er vi jo ikke. Vi har kurder, vi har marokkanere, andre nationale. Palæstinenser, som ikke rigtig er nogen rigtig... Selvfølgelig, I sidder sammen med kurderne. Det er det statsløse række heroppe. Her er nogle, jeg synes, der er virkelig sjov. Det er... Har I nogle venner, som er i Hizb? Nej, har I nogen, som virkelig... Hizb... nej? Hvor de er blevet så religiøse, at de ikke engang kan kigge ud af øjnene mere. I forstår, hvad jeg mener? Der kommer en kvinde forbi, og de er... Astaghfirullah. Og så... Og så kigger på mig og siger, hvorfor siger du ikke astaghfirullah? Jeg tænker ikke de tanker, du tænker.